in the club, got them bottles on replay. Tryna break a record like a DJ. That's 150 bottles in one night. I get that bitch some act right. Act right. Act right. Money don't fold, is it act right? Act right. Act right. Nigga playing games, get that act right. Going, back to the bay. Rest in peace, man, Dre. I'm a street nigga, all I do is talk, yeah. Want me in your city, nigga, know they gon' pay. I ain't looking for a freak up, looking for a freak up. Drippin' link chain on my neck, weigh a kilo. Nigga just violated, piss 32 is B.O. On the real nigga scale, 1 to 10, you a 0. Damn, met a bad bitch, she was Creole. On the west coast, but she said she from the NO. Act right, watch your life change. Fuck a purse. Thomas, ja. Lige her starter sæson 2 det gør den. af The Danish Bucket List. Det gør den på Padborg Park. Tak for det. Ja. Og vi skal ud og køre en track day. Yes. Kan du lige forklare hurtigt, hvad track day er? Det kan jeg sagtens. Det er, man kommer op med track day, klubben arrangerer sådan nogle events rundt omkring forskellige racerbaner, hvor man så kommer, og så kører man faktisk sin egen bil. Og så får man lov til at prøve kræfter på en bane i sin egen bil og se, om man kan finde ud af det. En slags, det er faktisk avanceret kørekurs. Ja. Jeg tror, det bliver hammergriner. Det tror jeg også, det bliver mega sjovt. Det bliver noget med biler, det er sgu altid sjovt. Ja, det er det. Og vejret er godt. Solen skinner indtil videre, ikke? Så det skal nok blive mega sjovt. Og jeg vil godt lige sige, at det er ikke den der Ferrari, vi skal køre i. Nej, det er faktisk... Jeg havde håbet det. Det er faktisk bare golf. Men ved I hvad? Den er garanteret også fin nok, det tror jeg. Nå, jamen så skal vi så ud og køre nu, og Thomas, hvad er for nogle biler holder bagved dig, spørger du? Jamen det skal jeg fortælle dig, holder en BMW Z4 og en eller anden vild Porsche og en Ferrari. Thomas, kommer de til at køre bag dig en eller anden dag? Jeg tror de overhaler mig. Tror jeg ikke. Du skal jo huske, det har ikke noget at gøre med hvilken bil man har, det har noget at gøre med hvordan man kører den. Ja, det har du ret i. Og jeg stoler på, at du kører mega awesome. Ja, men nu prøver vi lige at stille og roligt ud. Giver lidt mere gas end sidste, ikke? Prøv at lære, hvor skal man bremse den og sådan noget. Ja. Og så må vi se om i løbet af dagen, om vi ikke kan få lidt mere fart på. Jeg vil til gengæld sige, at alle de sådan rigtig vilde biler, der er herude og sådan noget, de holder faktisk stille. De er gået i stykker. Så jeg håber ikke, at Golfen er en vild bil, så den også går i stykker. Den går sgu ikke i stykker. Nej, det er tysk. Ja. Ordnung må sige. Det går sgu ikke i stykker. Så på med hjelmen, siger de. Jamen, jeg står og ser sammen med Tommy, er det korrekt? Det er fuldstændig rigtigt, yes. Og du er med i Trackday-klubben? Jeg er tilknyttet Trackday-klubben som instruktør. Okay. Ja. Og du er så chefinstruktør her i dag nede på Padborg Park? Ja, det er jeg. Hvad er en Trackday? Kan du forklare lidt omkring det? Jamen, en Trackday, det er jo, hvor, kan vi kalde her, almindelige mennesker. Ja, det må du gerne kalde det. Ja, I kommer og kører med jeres almindelige biler, så selvom det er en racerbane, så er det ikke for racerbiler, men det er for folk, som gerne vil ud og opleve farten, og ud og opleve det at køre en bil på grænsen. Okay. Og mærke, hvad er det for noget, så man kommer så tæt på racerverdenen som muligt, men stadigvæk på gade fasong, kan vi sige det. Så du kommer ud og oplever en masse ting, ud og prøve, hvad vil det sige at køre en bil.
Og det tror jeg også, du kommer til. Ja, det satser jeg da på. Så der er ikke nogen krav til bilen, man kan godt komme i sin Citroën Berlingo et sted, man har lyst til. Sagtens, og jeg tror faktisk, der har været en Berlingo eller sådan noget lignende en gang. Ja. Jamen, vi skal ud og køre en omgang nu, ikke? Hvor jeg først sidder lidt bag rattet, hvor du lige siger lidt, om jeg kører godt og sådan noget, så bagefter så tager du over. Og så må vi se, om du kan give lidt mere gas, end jeg kan. Jeg skal og hvis du ikke kan det, så tror jeg, vi skal bytte om, så er jeg chefen til næste gang. Så får du chancen næste gang, det er en aftale. Det får det siger Jon. Altid. Ja, lad os tage en tur. Det gør vi. Perfekt. Vi kører et par omgange, hvor du kører, så kører vi ind og bytter. Ja, lige præcis. Kører lidt stille og roligt til at starte med, så du lige kan komme lidt det er helt i orden med mig. Fif til, hvor man skal ramme. Det er Apex der ved den kejle der, ikke? Det er, ja, den står for sent. Det er for sent, okay. Den Apex her. Og så ud til så flyde ud her, ja. Du har en rigtig fin indstyring. Så bare lad bilen, så når du har mærket bilen styre ind, så bare begynd at kigge ud af svingen. Ja. Og så lad bilen komme ud til dit exit. Gå ned i 3. gear. Så bare kig mod exit. Men læg mærke til min linje, og læg mærke til den måde, jeg kører bilen på. Ja. Det var track day, det var som det. er overstået. Og det var eddermame fedt. Det var rigtig, rigtig sjovt. Hold op, det var sjovt. Og jeg synes, vi skal have en lille konkurrence. Ja. Så hvis... Kan vi sige, at hvis folk de kan gætte, hvor hurtigt du har kørt en runde, ja, så vinder de et eller andet. Ja, og hvad de vinder, det får de ikke at vide nu. Nej. Ja, men det gør de. Det vil vi godt sige, ja. Hurtigt kørt, ja. Den hurtigste runde kørt, hvad var tiden der? Vi har lånt en masse udstyr, som Thomas godt lige vil fortælle jer lidt om. Ja, vi lånte. Hvor der kommer vi til at censurere din tid, så tænker jeg. Ja, der tager vi bare ikke at vise en hurtigste tid. Godt. Eller nogen af de andre. Fortæl om noget udstyr. Jamen, vi lånte jo det her sådan noget datalogging udstyr, hvor der var kamera på, som gør, ja, det er I selv set på video nu, at man simpelthen kunne vise, hvor kører vi rundt inde på Padborg Park, hvor vi er på banen, hvor hurtigt kører vi rundt i svingene, hvad er vores omgangstider. Det var ret cool stykke udstyr, må man sige. Og det var slet ikke meningen, at det var... Ja, vi var bare heldige. Vi stod lige ved siden af Tommy, der gerne pakkede ud, og så spurgte vi lige låne. Ja, tak. Men det er slet ikke meningen, det skulle være der. Hvor skulle du være henne i stedet for, Kasper? Det skulle faktisk have været til Le Mans. Det skulle det. Ja. Jeg ved ikke, om det til 24 timers løb eller begyndte at anløbe dernede, men det skulle være nede til Le Mans. Men det kom det ikke, fordi at der var et eller andet reglement, der sagde, at de ikke kører med... De må ikke køre med datalogningsudstyr, de må godt køre med kamera. Vi hapsede fra dem. Ja. Ind i bilen med sig, så da vi kørte, havde vi jo 4 kameraer monteret ind i bilen. Det er et godt stykke udstyr, det er der ingen tvivl om. Det er genialt. Undskyld, jeg bandede der. Det må jeg nok sige. Ja, det er også forkert. Jamen, så det har været et fedt afsnit. Det har det. I hvert fald en fed oplevelse for os. Så må vi satse på, at det du skal næste gang bliver lige så sjovt. Måske ikke. Ja.
Må det ikke det gør det? Jo, det er jeg sikker på. Det tror jeg virkelig. Fedt, mand. Så like, share, del, skriv nogle kommentarer. Og I vil gerne lige gætte på omgangstiden. Ja, husk at gætte på omgangstiden. Yes. Og det er altså Thomas' omgangstid, I skal gætte. Ja. Hvor hurtigt han har kørt den på. Den hurtigste tid, Thomas har lavet, skal I gætte. Og jeg kan lige så godt sige det som det er, at både mig og Thomas, vi kunne faktisk godt tænke os den præmie her. Ja. Så hvis der bare ikke er nogen, der gætter den, så snapser vi det selv. Det er jo kompetens på. Ja. Men altså, vi vil gerne, pointen er bare, det er en awesome gave. Det er rigtig awesome. Ikke? Jo. Fedt, mand. Og så tak for i dag. Tak for det. Ja. Hej. Where do we go now? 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 When we can't go home now, probably get thrown out.